Tamil og danser og synger, så det var en lidt sær oplevelse. Ja, det er sådan lidt mærkeligt, fordi man kender man bare som Vasan, som er en af drengene, så det er sådan lidt sjovt at se ham sådan, i kampscener og sådan noget. Så. Men meget sjovt alligevel. Jeg ønsker ham alt muligt held og lykke med det, fordi at det er virkelig, altså det er en stor karriere, man kan få et stort gennembrud derovre. Så driller ham lidt med det og kalder ham superstar en gang imellem. Så. Hada, Narayana, inge pandre ni? I Hollywood-industrien er meget uforudsigeligt. For eksempel er det ikke usædvanligt, at manuskriptet slet ikke er skrevet færdigt, når optagelserne går i gang. Så improviserer man. Det er sådan, det normale optagelse sker. Det vil sige, du har et manuskript, der står, det her budskab, det skal frem, og der er de her personer i scenen. Så kommer der et eller andet godt ud af det. Hvis det ikke gør det, så tager man det bare om igen. Jo. Det er vi nede, ja. Det er i Danmark, det der. Ja, det er Karup. Karup, ja. Ja, det er Karup, ja. Det er ingen, der finder ud af det der, det Karup. Det tror jeg, det er et eller andet sted i Amerika. Ja, Og stemmerne, de bliver typisk lagt på bagefter. Det er jo fordi også, det er så ukonstrueret eller uplanlagt, at man ikke ved, hvad man kommer til at sige. Så kan man altid doppe det fra sig til sidst i filmen, så det hænger sammen det hele. Har du huske, du giver underskrift til alle de folk der? Jeg giver underskrift til alle deres børn, Ja. står i kø. De er så i kø, sådan en lang kø, ikke også? Allerede nu kan Vasan føle sig lidt småkendt. Det er nemlig ikke kun filmproducerne i Sydindien, der har lagt mærke til den unge dansker med tamilsk baggrund. Jeg kan godt mærke, at hvis jeg for eksempel i flyvestationer, hvis der er omgivet af tamiler eller sådan noget, så kan de godt genkende mig. Hey, du er ham der var med i den film. Jeg har også lagt mærke til de store, center i Indien, shoppingcenter og sådan noget. Hvis man går der, så kan de godt lige, hey, er det ikke der har været med i den film, der så der i avisen her forleden der og sådan noget. Begynder at snakke og tage billeder af en og skal have autografer og sådan noget. Det er fuldstændig åndeligt, men jeg synes, det er sejt, og jeg kan godt lide det. Inden for tamilsk verden, altså vi er tamiler, vi er ude over hele verden, ikke også? Jeg synes, der er næsten alle tamiler, der kender Vasan nu, efter det der film. Han vil gerne have film, han rejser til India, han bliver i Indien, bliver en skuespiller. Ingen andre løsninger. Produktionen står bare og venter på, at jeg er dernede. Også betalte produktioner og sådan nogle ting, så det er visum, der stopper mig lige nu. Hvis det er, at jeg får visum, så kan jeg komme i gang med mit liv dernede. Imens laver Vasan stadig mere musik i sit studie i forældrenes kælder hjemme i Herning. Herfra leverer han sange til indiske filmproducenter. Han er lige startet på et nyt job. De har spurgt om et klassisk country-stil, altså ikke et vest-country, men indisk landbrug og low-class sang, som lyder noget i den her stil, som jeg har lavet før. Så jeg prøver lige at danne mig et billede af, hvad de vil have, som jeg lige kan sætte mig ind i den tankegang. For nylig ham, der vandt Oscars for Slumdog Millionaire, A.R. Rahman, musikeren. Jeg har arbejdet sammen med hans søster og sådan noget, og de har offentligt sagt, at udtalt sig om min musik, og det musik, jeg har lavet og sådan noget, hvor en god stil de er i, og hvordan det så hænger sammen med de kulturer, i den måde, de lever på og sådan noget. Det er kun de sidste eksamener, der skal overstås, før Vasan er færdig på universitetet. Men han sidder ikke og skriver danske jobansøgninger. Nej, det er nu, han for alvor helliger sig filmdrømmene. Det er fuldtid skuespiller og fuldtid musiker efter uddannelsen. Som person, så er jeg den her person, og så er jeg nødt til at følge det, som jeg kan lide at lave. Det kan godt være, at jeg ikke kommer til at tjene en stor formue og blive rig og sådan noget, men jeg prøver på at lave det, jeg kan lide først og fremmest, og så må vi se fremadrettet. Det starter efter sommer i Indien, en meget, meget landsbysagtig film, hvor jeg skal have hovedrollen og skal spille en mand, der bor i, en ung mand, der bor i det indiske landsby, kan man sige. Den er fastlagt, og produceren er på, og alt er lavet simpelthen, men den venter bare på at starte, kan man sige. Hvis han flytter til Indien, så jeg også snart flytter til Indien, hjælper for ham endnu mere. Det er derfor, vores hele familien støtter for ham. Hele familien flytter til Indien og hjælper for hans filmområde.
Men selvom Vasanth håber at kunne leve af Kollywood, er det langt fra sikkert, at han flytter adressen til Sydindien. Fordi lige meget hvad man laver, så skal man jo have det godt sammen med nogen, og jeg har det godt sammen med min familie og mine venner her omkring, så jeg kommer ikke til at forlade Danmark. Det vil nok være sådan, hvor jeg rejser frem og tilbage til Indien og Sri Lanka og Australien og sådan noget, hvor nogle film skal optages og sådan noget. Men jeg forlader ikke Danmark i hvert fald. Til sommer går Vasanth Selvarajs far i gang med optagelserne til et nyt filmprojekt, hvor sønnen igen skal spille hovedrollen. Her kan Vasanth dog ikke nøjes med overskægget, men må anlægge sig et fuldskæg.